väldigt roligt att prata om olika aktuella ämnen. Och vi har ju nu det danske grafikers utställning hos oss. Och jag lämnar, och våra moderater ikväll är Eva Mossing Larsen som är medlem i sällskapet och också får presentera vidare den här juryn. Eller juryn. Ja, panelen. Ja. Men i alla fall, jag välkomnar till det här panelsamtalet som har rubriken Dansk grafisk konst och tradition. Och vi ska försöka då belysa våra likheter kanske och skillnader mellan våra länder. Och samtalet kommer väl ömsom att föras på svenska och ömsom på danska. Så hoppas vi att det går att förstå. Lite skandinaviska också kanske. Och så vill jag presentera paneldeltagarna. Och det är Lars Grenå som är styrelseledamot i Danska grafiker och lektor på Konstakademin i Köpenhamn. Och Hanne Ravn Hermansen som är grafiker och ordförande i Danske grafiker. Och så är det Helle Knudsen som är mångårig gallerist i Stockholm. Sedan 1999 i Stockholm, va? Ja, jag började väl 79, men... Ja, men okej. Så jag tänker att om jag ställer frågorna först på svenska så kan jag ställa dem på danska till er sen då. Och då vill jag be er att berätta lite om den här utställningen som vi sitter i. Hanne? Ja, ni hänger. Ja, hej, jag är Hanne. Den här utställningen den började för mer än 2 år sedan. Där jag kom här på galleriet och pratade med Eva. Och sen tänkte jag, nej, det här stället, det kunne vi ställa ut på här för danske grafiker. Och så där pratade jag med Eva och det kom igång att vi kunne försöka få utställningen. Och så hemma i vår styrelse så pratade vi om det. Och så Karen Land Hansen som sitter där och jag, vi hittade på att det skulle hedde Kontur och hur man skulle göra med de 2 utställningarna och hela konceptet om att hänga och ja, det hela. Så vi har jobbat ganska mycket med det här. Det har varit mycket skoj också. Och det här med att inlämna alla medlemmarna på båda föreningar tycker vi både har varit viktigt. Fordi vi laver jo, i Danske Grafiker laver vi 10 udstillinger om året. Og det er jo open call, og folk er... Og der kommer mange, som gerne vil have udstilling, og vi vælger få mycket spännande udstillinger og mycket olika ting, som vi vælger til. Så vi tænkte, det her det er vigtigt at få alle medlemmer med på et sæt. Og det tycker jeg virkelig, det her, de 2 udstillingerne her er et bra eksempel på, at dem, som jobber med grafik i foreningerne, vil jättegärna være med på en udstilling som det her. Vi er 100, der er 100 værker med på den her udstilling, og i Danske Grafiker er vi 220 medlemmer. Så det er ligesom halvten, som er med. Og i jeres forening er jo, hvad er I, 400-500? I vores forening er vi omkring 400, og jeg tror også, altså 188. Ja. Der var med i København, så det er også sådan cirka halvdelen af medlemmerne, knap halvdelen af medlemmerne, der ville deltage. Ja. Og det er da også meget glædeligt, at der var så mange, altså usædvanligt mange, der ville deltage i den der i udstillingen i København. Så det er jo meget positivt, at vi har fået sådan en opslutning omkring de her 2 udstillinger. Men så tænkte jeg lidt at spørge om, fordi som jeg har forstået det, så er det jer, der kom med opslaget om emnet kontur. Så jeg tænkte om Lars eller Hanne vil fortælle lidt om baggrunden for temaet. Det tager du med. Nej, men det... Og man kan jo lave et udstillingskoncept på mange sæt, men det, om man gerne vil have så mange som muligt
at det skal kunne rumme så meget som muligt. Det får være åbent, og vi har jobbat mycket med ord. Også hur man kunne jobbe med det på affischer, om hur kunne det se bra ut og sådär. Så derfor så kom det der med linjerne, og at vi ligesom, vi aner, vi tænker på konturerne af kanskje et udvidet, et muligt samarbejde, som man kan jobbe med fremover også. Så konturerne er jo ligesom både linjer og det som, vi tænkte på så. Kan det ikke? Det er meget det. Og så vil jeg gerne spørge Helle, om du har nået at se udstillingen her i dag, om du har nogle tanker omkring udstillingen, du ser her. Det är jag som är Helle Knudsen, ja. Och jag var här igår kväll också och tittade på utställningen. Och jag ser nog inte stora skillnader mellan svensk grafik och dansk grafik. Det gör jag inte, för ni har lite samma språk faktiskt i bilderna. När man sitter runt på en sån här stor utställning så är det mycket samma som det kunde lika gärna vara svenska grafiker. För det är inte så många här som har... Vad som jag tycker skiljer väldigt mycket på dansk och svensk konst, det är ju i Danmark är vi mer vågat med färgerna. Och jag tror det är vår Cobra-grupp som fortfarande hänger lite grann i här. Vi vågar liksom att ta i Danmark med färgen. Och det har vi nog inte riktigt med här. Det hade jag måske hoppats på att vi skulle ha sett lite mer av här, men det gör vi inte. Men då kanske man kommer in på, om vi fortsätter här, hur grafiktraditionen ser ut i Danmark. Altså, hvordan ser grafiktraditionen ud i Danmark? Og hvad for nogle teknikker har været fremtrædende i historien? Og hvilke udøvere føles stadigvæk aktuelle i dag? Det var ett stort spørgsmål. Det var et jättestort spørgsmål, tycker vi her. Jeg er vokset op med Palle Nielsen og Rasmus Nellemann og Dea Trier Mørk. Ja, det var det. Men det... Ja, og i mine bedsteforældres hjem, der var Sikker Hansen, som lavede litografi, og det kan vi måske komme lidt nærmere ind på. Jeg synes, vi savner litografi, både i Danmark og i Sverige, men det ved jeg ikke, det kan vi måske få lidt feedback fra her fra salen, om hvordan tilgang til litografi er. Det ved jeg, altså det ved jeg faktisk ikke, hvordan det er. Vi har et værksted her i Stockholm, hvor man kan lave stenlitografi. Ja. Men hvordan det er i forhold til andre teknikker, det kan jeg ikke rigtig svare på. Men der findes også litografiske værksteder i Huddinge for eksempel. Men hvordan synes du nævnte Palle Nielsen og Dea Trier Mørk? Hvordan bliver I inspireret i dag af arven? Så kan man sige noget om det? Laver man meget? Betyder det, at man arbejder meget med højtryk stadigvæk i Danmark? Altså, jeg tror, at det... Ja, vi ser meget højtryk her også, og hvor vi så mere... vi snakker mere serigrafi blandt de svenske på udstillingen i Sølvgade. Jeg tror, det er fordi, at det er så tilgængeligt. Det er så nemt. Man kan jobbe med det bare med en ske, og også det på det sættet, at det er mycket mere tilgængeligt. Det er mere, du har en længere proces med litografi, du har en længere proces med serigrafi. Det er der mere tilgængeligheden, tror jeg. Ja, men det er rigtigt nok. Altså, man behøver ikke et værksted på samme måde, som når man laver de andre teknikker. Nej, jeg vil også sige, at jeg kan da huske, da jeg var dreng og gik i folkeskole, der kunne man jo lave linoleumssnit og måske et lille træsten en gang. Det er den første indgang, man kommer til sådan at komme i kontakt med grafik. Jeg tror også, det foregår sådan lidt stadigvæk ude i det danske skolesystem, og det hvis man overhovedet kommer i kontakt med billedkunst. Det er lidt sløjt med billedkunst, undervisning, og desværre. Det kan jeg godt huske. Ja, det er mere musik. Man går mere op i musik. Men hvis man kommer i et billedværksted i en folkeskole, så har man nogle gange mulighed for at lave lidt paptryk eller
linoleumssnit og så videre. Hvor var min pointe vej? Hvor var vi på vej hen her? Det er jo et stort område, vi bevæger os ud i. Nej, men hvordan, hvad skal man sige, man bliver inspireret af arven, fra traditionen i dag? Ja, igen, altså vi også i hjemmene rundt omkring i Danmark, der er det jo højtryk og dybtryk først og fremmest, og så også noget brugsgrafik, som Sikker Hansens litografier og så videre, ikke? Og så er vi kommet hen, så begynder vi at bevæge os op imod plakatkunst. Mm-hmm. Det er desværre meget udbredt i Danmark, synes jeg. Man køber, man køber plakater på internettet eller i IKEA eller og det er jo selvfølgelig ikke et problem, men det er med til at fortrænge opmærksomheden om, skal vi sige, den mere ægte grafik. Har du en? Ja. Vi har exakt det samme problem i Sverige. Ja. Og så har vi jo noget, som hedder Fine Art Print, chiclétryk. Man døber navn på det her väldigt ofta. Og det er for, at man skal få det til at låta lite fint. Det er, at man gör bilder i data. Det är ju helt okej om man använder datan som medel och jobbar med. Men när man tar bilder med sin iPhone och sen skriver ut dem och kallar det grafik, då brukar jag säga till kunden, gör det själv istället. Ni behöver inte köpa en konstnär, bara gör det själv. Det är bilden ni är ute efter då. Man behöver inte betala pengar för en sån grej, för det kan man göra själv. Och det är det vi kallar plakatkonst. Ja. Og så kan vi, og det kommer vi også ind på lidt senere, altså betydningen af, at vi har sådan nogle organisationer som Grafiska Sällskapet og Danske Graf. Vi har jo en pligt til ligesom at formidle og udbrede kendskaben til grafik, som det skal se ud, som det skal være. Som det skal være, ja. Så snobbet er jeg. Men, nej, og der kommer vi selvfølgelig også, og det er jeg også meget interesseret i at høre, hvordan er for eksempel skolesystemet, bliver man undervist i billedkunst og grafik i Sverige. Det mangler vi jo som sagt i Danmark, og hvordan ser det også ud på uddannelsesinstitutionerne. I tirsdags besøgte jeg Kunstfag og Mageren, og der fik jeg et lille indblik i, hvordan man kan møde grafik i hvert fald. Jeg har ikke den store kendskab til alle de andre akademier i Sverige, men jeg ved da, at der er gode muligheder for at tilegne sig grafik og udtrykke sig gennem grafik. Det var sådan set et spørgsmål senere også, men de glider jo ind i hinanden hele tiden, ikke også? Sådan at hvis man skal gå tilbage til punkterne i rækkefølge, så er næste punkt, det er, hvilke tendenser, likheter eller olikheter kan urskiljas i dansk respektive svensk grafik. Om du till exempel tänker på hur den nyligen avslutade triennalen, om du gjorde några tankar kring uttrycken där i förhållande till vad du ser här. Men det har du så att säga redan kommit in på en gång. För jag var också i Uppsala och såg den utställningen. Tyvärr kan jag säga så här, det låter inte så schysst att säga det, men det kändes som jag hade sett det förr. Ja. Tyvärr. Der behöver något lite kul innan ni hänger. För det är jättefina bilder. Mycket av det som var jättefina bilder. Men det hänger skittråkigt. Och jag tror att många av er som såg utställningen ger mig rätt i det. Ja, jag håller med. Ja, och sen nästa fråga, det är om den här utställningen, ni tycker den är representativ för den grafiken som görs i Danmark. Det är klart, det är representativt av medlemmar, men sen är det ju, alltså temat, gör det någon skillnad att ni har det här temat för uttrycket och hur representativ den är? Jeg tænker, den er ret repræsentativ for både hvad vores medlemmer laver, og også hvad som henter rundt omkring på andre steder, hvor der bliver gjort grafik også. Men selvfølgelig er der, det kører lidt i begge retninger.
jeg ved ikke. Ja, vi prøver også en lille smule om forskellen på, når man som grafisk billedkunstner, som vi jo er her, så er der lighed og sammenfald i udtryk, materiale, teknik. Men så er der også hele den der industri omkring grafik, som kommer ud af professionelle værksteder. Vi har i København har vi noget, der hedder Edition Copenhagen. Der var nogle af jeres medlemmer hen og besøge dem. Ja. Vi har også andre professionelle grafikværksteder. Niels Borg er et meget fint kobbertryksværksted. Når der bliver produceret grafik der, så bliver de hjulpet af professionelle grafikere. Og så behøver det ikke at være grafiske billedkunstnere nødvendigvis, som producerer grafik. Og der er en stor forskel, synes jeg, i hvordan det ser ud, og også tematisk, og især også salgsmæssigt, vil jeg sige. Det er en helt anden, i Danmark siger vi boldgade, altså det er et helt andet game, når billedkunsten kommer ind i de kanaler. Man tænker anderledes, man arbejder anderledes, og når man som grafisk billedkunstner, så er man jo selv en del af værket, processen, materialet, kærligheden til alt det, man gør i duften af sværte og så videre. Så der synes jeg godt, jeg kan se en stor forskel på, når man går på kunstmesser eller biennaler, at den professionelt udførte billedkunst eller grafiske kunst, hvor det ikke nødvendigvis er grafiske kunstnere, det bliver noget andet. Ikke nødvendigvis bedre, men det er bare noget andet. Men måske også mere appellerende til et stort publikum. Og de er jo måske også meget valgt på det maleri, eller det udtryk, de i forvejen har, og bliver bedt om at lave noget grafik, hvor de bliver hjulpet undervejs, ikke? Det bliver anderledes. Men jeg vil så også sige, at jeg synes også, der kommer meget smuk grafik ud af de der samarbejder. Det er ikke fordi, det kun er skidt. Altså, måske kan man føle sig sådan lidt forbigået økonomisk, men altså, jeg synes, der kommer flotte værker ud af de professionelle værksteder. Altså, nu så vi på Kastrup Gård-samlingen den der Kolossal, hvor Niels Borg havde de her kæmpe store kobbertryk med takisardin. Det er jo fantastisk, altså. Så, ja. Men jeg tror ikke, hun kunne lave dem selv. Altså, producere dem selv. Nej. Så det er både godt og skidt, vil jeg sige. Ikke nødvendigvis kun skidt. Det er også godt, fordi at vi vil gerne have, at grafik bliver udbredt, og vi ser noget mere af det, og det kommer frem, at vi ikke bare er en flok af rigtig dygtige nørder, som hver gang vi ser noget papir, så skal vi mærke på det. Men at det ligesom, at det også har et andet, at der er nogen, der både er gode til at sælge det, og kan komme ud med det, har et andet sådan potentiale ud af, end vi har. Så det hjælper også. Jeg tror ikke kun det er dårligt, at de også gør grafik på det sæt. Ja, der talte vi også lidt om, at vi nogle gange var vores egen værste fjende, når det handlede om at formidle, fordi vi måske har nok i det her i processen, og bare det at skabe. Altså, så glemmer vi at bruge tid på også at få det formidlet professionelt. Altså få det bredt ud. Så jeg kender det måske mest for mig selv, at når jeg er i processen og har lavet et værk, så er jeg ligesom færdig med det. Så kommer det ned i en skuffe. Og det, altså... det var der så, som gallerist, som Helle kom ind i billedet. Eller exakt som vi befinder os på nu, grafiske selskaber. En stor forening, som gør det. Og vi har jo haft meget med grafik at gøre i det her land, i og med at vi havde noget, som hedder Kunstfremmede, det tror jeg ikke, vi havde i Danmark, som producerede ekstremt store mængder grafik. De ville jo, at alle mennesker skulle have råd til at have god kunst hjemme, så derfor stod man på trykkerierne. Det gik varmt ude på trykkeriet ude i Nacka. Der sprøjtes ud for mig grafik som helst, men den der, det gik konkurs. Så blev det desværre sådan her. Jeg var en af dem, som synes vi skulle brænde op alting inde på Sergels Torv, men det blev solgt for 50 kroner stykket. Det var bare at tage. Og det gjorde, at grafikken fik
et väldigt dårligt värde. Ja. Ja, og det er desværre det, der sker ved de store oplag, når vi går ind og snakker om dem. Men har du nogen idéer heller om, hvordan man kunne gøre for at, hvad skal man sige, både få mere kendskab til grafikken, der laves i dag, og Jeg tror som grafiker, først og fremmest, så tror jeg, man skal være ekstremt stolt over, at man er grafiker. Man skal slå sig selv på bryst og sige, det her, det kan jeg fandme. Eller nu plotter jeg dansk. Det bliver lidt svårt. Det her, det kan jeg, ikke? Jeg er skitstolt over det her. Det her har jeg gjort, ikke? Og det kan ingen anden gøre, for alle kan vi klatre ihop en måling. Men ingen af os... Jo, men resultatet kan vi dividere om, men vi kan ikke gøre en 2-0. Vi kan ikke gøre en etsning. Det kan vi inte göra om vi inte har lärt det i en skola eller något. Så jag tror där ska vi liksom gå tillbaka som det var för. Pelle Nielsen, han var ju skitstolt. Han gick ju omkring som en liten figur där. Han var ju jättestolt, han var grafiker. Jag jobbar mycket med Eland. De är jättestolta, de är grafiker. Det är det första de säger innan de säger namnet nästan. Jag är grafiker, ja. De är jättestolta. Och det tror jag vi har missat väldigt mycket i det här landet. Och vara stolt över vårt yrke. För det är inte många som kan göra samma sak. Nej, men det tycker jag också. Det var bra sagt och det håller jag verkligen med om. Men sen hur får man ut att det till en större publik så att folk blir medvetna om att det finns den typen av konst så att de slutar att köpa affischer och köper bra grafik istället. Nu ska jag vara lite hemsk här. Man kan ju börja med till exempel att rensa ut på sådana här stora föreningar som det här är. Ta bort alla chiclettryck, ta bort all skit som finns. Bara ha riktigt bra grafik. Och så kommer man ut och säger, här kan ni få bra grafik. Så om fru Pettersen kommer in och ska köpa sin första bild, då skulle hon inte komma över till mig och rama in och så upptäcker hon att köpt ett chiclettryck. Det går inte ihop. Vi ska vara stolta, här inne finns det bra grafik. Och det ska inte finnas annat. Jag vet att ni har stadgar på allt möjligt med att är man medlem i Grafiska sällskap så ska de ta emot det. Ändra på det. Spelar ingen roll. Allting ändras här i världen. Det kan också ändras. Ta upp det på ett möte. Ändra alla stadgarna. Det ska bara finnas grafik här. Jeg vil gerne fremhæve Kastrupgård-samlingen i Danmark, som har ligesom, just nu har de fået et helt rum, hvor de viser de olika tekniker, og de har lagt det jättesnyggt i et bord med en liten film. Der findes en sten, man kan røre på, man kan se, hur de skærer tingene, eller hur man jobber med etsninger, eller så. Og der findes et blad også, hur det ser ut, og sådan. Og det er virkelig folk, det er gjort, og det ser ud som nogle ting, som et smykke, eller sådan noget. Det er virkelig, det er højt, det er sådan. Og det gør, at menige folk, som ikke ved nogen ting om grafik, de virkelig tænker, det her, det kan nogle ting. Og jeg tror, der skal mycket mere af sådan noget til, at man har det, at der kommer mere af sådan noget, mere end, vi kan ikke bare gå ud og undervise alle de der unger, de er ligeglade. Det skal tales let tilgængeligt. Det skal bare være der, så man bliver nysgerrig. Og vi skal blive bedre til at tale os op som kunstgrafikere, og så de ikke tror, at vi bare laver webdesign, ikke? Og at det er, og der er nogen, der skal tale for os, for vi vil hellere lave grafik, ikke? Altså, det synes jeg. Ja. Gør det godt. Ja, det er det. Men jeg sidder også her. Men där är ju en del av problemet också att idag, i alla fall i Sverige, så har ju det har ju blivit mindre och mindre konstkritik i dagstidningarna de senaste åren, och det medverkar ju också till att folk som läser, alltså fortfarande läser dagstidningar, de får inte till sig av konst. Det finns lite tidningar på nätet, men det är ju bara folk som redan är initierade i konst som går in på om konst till exempel. Så att där är ju också ett problem att det överhuvudtaget uppmärksammas. Alltså det är några få som uppmärksammas i bildkonsten, och resten gör inte det, och där är grafiken ju tyvärr väldigt drabbad av det.
I Stockholm är det ju inte bara grafiken som är drabbad. Vi har ju egentligen bara Birgitta Rubin kvar i DN som skriver ju. Det är inte många recensioner vi har i Svenska Dagbladet. Det är ju en grej som vi verkligen har märkt efter 80-talet, hvor den börjar försvinna. Recensenter Stig Johansson, han såg alla utställningar. Högt som lågt, han brydde sig, han såg alla utställningar. Han skrev en liten notis om allting. Ibland tyvärr positivt och något som måske inte var så bra. Han gjorde det för han var snäll. Han ville att folk skulle komma ut och titta på konst. Och det är det som behövs också idag. Det är att folk skriver om det. Så folk kommer ut och tittar. För jag menar, man kommer ju inte ut och titta på någonting de inte vet har fått en recension till exempel. Har man fått en recension, det vet ni här inne också. Får du en recension så har du 200 besökande nästa dag. Ja. Så är det ju. Nej, men det er sådan set, så er vi jo kommet over på, hvilken position grafikken har i Danmark. Så også det er det, vi sådan set har snakket om nu også. Men hvis I har lyst til at snakke noget mere videre om det, som Helle var inde på med det her med chiclet-tryk. Hvordan forholder man sig til det i jeres danske grafikere? Vi vil have rigtig grafik, altså. Men vi er meget åbne, og det synes jeg også, vi har 8-10 udstillinger på året. Der er et open call, der er nogen, der vælger ud, så det bliver stramt kurateret. Vi vil gerne se nyt, vi vil gerne se noget, der går helt til kant, som provokerer os. Men vi vil ikke se en skulpturudstilling, eller vi vil ikke være... Altså, vi er åbne, men det skal handle om grafik på et eller andet sæt. Så vi er meget åbne over for det. Men jeg synes, at udstillingen som den her, og i København, den der, at vi har valgt, at der ikke skulle glas for at man kan se pappet, og man kan næsten dufte nogle af dem er nylavet, og sådan, at den ting også er med. Det tykker jeg er rigtig vigtigt. Og vi skal jo heller ikke glemme, at stenlitografi og ætsninger har jo engang været højteknologiske og banebrydende og skabt virkelig historiske omvæltninger i samfund. Kunstnere har så taget de her nye teknikker til sig og brugt dem til at lave en kunstnerisk praksis omkring. Jeg har ikke noget imod nye digitale teknikker, så længe at man tænker det som kunst, at man arbejder på præmissen om at lave kunst ud af de nye teknikker. Vi ser jo også en vældig interesse for fotopolymertryk. Det er der jo ingen, der betvivler af grafik, fordi der er jo en masse af de traditionelle processer og besværligheder osv., men det er jo en fotomekanisk proces. Mit eget værk, jeg har med, det er, I kalder det chiclet-tryk, digital udprintning, men med screentryk på. Så, og værket er lavet digitalt i Photoshop, tænkt som en collage, som et værk. Så på den måde synes jeg godt, at vi kan inddrage helt sprit nye teknikker, og der kommer sikkert også flere teknikker lige rundt om hjørnet, som vi har pligt som kunstner til at undersøge, omfavne og presse kunst ud af. Det kan jeg også føle. Det er præcis, hvad I skal gøre. Men hvad jeg mener på med chiclet-tryk, de fleste chiclet-tryk er i dag taget med en iPhone 4 eller iPhone 13, eller hvad det nu hedder, de der. En helt almindelig mobilkamera, så du til og med ser. Altså det er så dårligt gjort noget af det, ikke? Så det er fandme bedre at købe noget på IKEA, ikke? Men det er rigtig dårligt, hvis der er tingene, for du ser til og med, at farven er tilbage i billedet, ikke? Når de trykker det. Og det er det, jeg mener med chiclet-tryk, som er bare et foto, som man har taget fra en målning af, eller et maleri. Det bliver jo så
det bliver så en kommerciel konkurrent til vores selskaber, ja, men også en konkurrent, fordi hvis de om de kan sälja grafiken mycket billigare än vad vi kan göra, som har en lång process bakom och arbete och konstnärer som ska förhoppningsvis kunna leva lite på det också, så blir det blir ju en prisdumpning också då på något sätt som... Jeg vil sige, det du snakker om der, ikke? Der har de jo den største fordel også, fordi de kan lave en oplærer egentlig på 2 eller 1 stykke. Om vi skal trykke et blad her i 6 farver, så koster det jo veldig mye mere at gøre et sådan blad, end at bare skrive ud en bild, som du tager over. For du behøver bare at gøre et enda eksemplar. Spiller ingen rolle. Men jag tänker på här i Sverige, så om vi ska gå vidare på positionen för grafiken i Danmark, att här i Sverige har vi ju den här grafiktriennalen som ju då förlöpte nyligen med lite blandat resultat och så. Men har man något liknande i Danmark? Någon jurybedömd grafikutställning? Nej, det har vi ikke. Ikke sådan, altså når der sker noget, så er det også i danske grafikere, som tager hånd om det og begynder en ting som det her. Og vi er jo en lille organisation, som arbejder fuldstændig frivilligt. Vi får ikke nogen tilskud, vi får ikke noget løn. Vi gør det, fordi vi har hjertet for det. Så det er jo nok de midler, som det er det, vi har. Så der indimellem hver anden, tredje år eller sådan noget, forsøger vi at gøre noget som det her. Nu er det så også med svenskerne, men ellers så bare for vores egne medlemmer, og tit i hop med en Silkeborg-bade, eller Gammelgård, eller Kastrupgård samlingen. Så forsøger vi at det. Ja. Og hvordan er så interessen på altså institutioner og gallerier for at udstille grafik? Vil du sige noget? Jeg har lagt mærke til, når jeg selv går rundt på gallerier i København, der er egentlig vældig mygget grafik. Men det er grafik, som jeg talte om før, produceret af de Edition Copenhagen og Niels Borg og så videre. Så vi er sådan lidt oppe i high-end. Altså det skal være oppe i high-end, før folk ligesom betragter det som rigtig kunst. Og der har vi måske også et problem med selvværd, eller ikke selvværd, men sådan i vores egen identitet som billedkunstnere. Jeg taler igen om økonomi og hvad vi lægger i arbejdet med at lave grafik i forhold til, hvad vores udkomme er rent økonomisk. Men synes du, at de her, eller oplever I, at de her fine værksteder, at de også bidrager til at højne statusen på grafik generelt, eller er det bare den grafik, som de selv udfører? Ja, vi var lidt inde på det før. Jeg synes, at der er også nogle gode ting i det. Netop, at folk kan se, at grafik godt kan være lækkert og appellerende og smukt og interessant. Men det er ligesom om, at det skal løftes op i et andet plan, før folk ligesom godtager det på dets eget præmis. Der er 2, der skal sige noget, og så jeg vil bare lige gerne sige, at jeg synes ikke, vi skal ikke kun snakke om, eller de 2 gallerier, vi har snakket om, fordi trykkerierne, ikke, som er gode til at sælge. Nej, vi skal også snakke om nogle af de gallerier og kunstnerdrevede udstillingssteder, som er i Danmark, og som er meget i København, og som kører på meget frivillig basis og fonde, som gør meget for også, at det er grafik. Og så er der også andre kommercielle, som Format Art Space, og jeg ved ikke, om blader er, hvor meget kommercielt det er, eller om det er kunstnerdrevet også, ikke? Ja. Og at der er flere andre steder, som også har som har grafik, eller har grafik, som du har også som en selvstændig ting ved siden af også, ikke? Det har du ikke? Ja. Det er nødt til bare at forklare. Jeg sælger vældig meget grafik, ja. Jeg har jo kunstselskabet Våg og Se. Så jeg forlægger jo 2.000 blade hver år, som går ud til folk. Plus så står jeg sælger jo af flere grafikere herinde også, jo.
Men de 2 værksteder, I snakker om her, der blandt andet så trykker jo Sara Hvide, Jakob Nordstrøm, Mamma Andersson. Så mange af vores store kunstnere åker ned til København og trykker der. Jeg bliver rekommenderet af Pia at tage ud på Kastrupgård og se udstillingen af Anne-Marie Ploug, som hænger der. Det røde billede, der hænger der, er en stor udstilling med hende, og jeg var utroligt imponeret, både af hendes udstilling og også af stedet i det hele taget. Altså Kastrupgård, som jo er en virkelig smuk samling og af grafik af alle, altså teknikkerne, og også som du sagde, at der var altså de her, hvor man viste, hvordan det laves. Altså det var så, jeg virkelig anbefaler, at man tager hen til, når man kommer til København. Og I kunne måske fortælle lidt om, hvordan det er kommet til, og hvordan det drives. Hvordan det drives, og hvordan det er kommet til, fordi vi havde noget, der hed Grafikkens Hus, men det brændte ned for en del år siden, desværre. Altså, det var sådan set noget lignende, men slet ikke egentlig lige så flot som det her. Så hvis vi kunne fortælle lidt om det, fordi det synes jeg er en fantastisk... Grafikkens Hus findes stadigvæk. Hun arbejder stenhårdt med det. Ja. Ved du noget? Nej, altså der er ikke nogen af os, der ved helt konkret mere, hvordan, men jeg ved, at de har en samling af nogle gamle landskabsmalere, som hører til der, og som hører til i den bygning, som et kunstmuseum, som hører til den kommune, altså til den bydel. Og det er dem, der støtter det, og der er også fri entré og sådan noget. Og så har man begyndt en grafisk samling der, sikkert også fordi det har været muligt økonomisk for et lille museum at købe de her ting. Og så er det, altså det er sådan, jeg tror det er, at så er det udviklet sig. Jeg ved, i dag har de over 6.000 mere end det, grafiske værker. Og der findes også i Vejle, Vejle Kunstmuseum har også en meget stor grafisk samling også, som de hele tiden, når de laver udstilling, relaterer til udstillinger, som er med nutidige kunstnere og laver ting, hvor de viser begge dele. Så det er i hvert fald, så jeg ved, også Vejen Kunstmuseum gør det også, som også har meget grafik. Så det er noget, der bliver gjort. Men jeg tror også, at Statens Museum for Kunst, altså som en moderne museum altså Statens Museum for Kunst i København, de har også en meget stor kobberstiksamling af gamle ting også. Men de køber jo sådan, så de supplerer i deres samling. De køber ikke som Kastrupgård-samlingen eller Vejle, så nogen kan gøre, hvor de kan gå ud og sige, vi vil støtte det her, vi vil prøve at vise det her kunst. Det gør de jo ikke. Altså, det ved jeg. Nej, det gør de ikke. Men moderne køber jo stadigvæk en grafik. Ja. Det ved jeg. Jamen, så har vi Statens Kunstfond, som jo også køber på udstillinger og donerer værker og grafik til for eksempel og Statens Museum for Kunst og andre institutioner, hvor det kan komme ud og blive formidlet. Og Carlsbergfondet også, ja. Så der sker lidt der også, trods alt. Ja. Och så tänkte jag komma in på hur utbildningen bedrivs i Danmark i grafisk konst. Og det er vel spørgsmål til dig, Lars. Jeg kan fortælle lidt om det her. Ja. Det kan jeg. Jeg kom til Stockholm her i tirsdags. Vi er just ved at lave om på studieordningerne på Kunstakademien i København. Så vi var på inspirationstur til Kunstfag og Mageren, og der kunne jeg se, at der er også gode muligheder for at blive udbildet i grafik. I København har vi vældig gode faciliteter. Jeg er fast ansat som underviser i skrintryk for det specielt, men jeg har også ansvar for, at der også bliver undervist i stentryk og træsnit og litografi og alt det klassiske grafik. Og jeg kan mærke, at der er en stor søgning, altså der er en ny interesse, eller en stigende interesse
blandt vores studerende til at bruge grafik som en del af deres deres kunstneriske praksis. Man skal huske på, at de fleste unge studerende profilerer sig ikke kun ved ét medie. Altså, man er ikke kun maler eller billedhugger. Man er alt muligt andet. Men jeg kan godt se, at der er en nysgerrighed, en nyfikenhed blandt de studerende, at de kan se nogle muligheder i at udtrykke sig igennem det her grafiske medie på måder, som man ikke kan gøre i de andre medier. Altså, det er sådan et tillæg til deres praksis. Og det er jeg jo glad for. Altså, vi har flere og flere faste brugere. Vi har ikke sådan et fast program, hvor folk skal obligatorisk igennem grafisk udbildning, men vi har det som tilbud. Og flere kommer til. Og det er der sikkert mange forskellige årsager til, men jeg tror også en del af det er det, som vi også har snakket lidt om i dag. Proces, fordybelse, nysgerrighed over for materialer, tekstur. Og også, at man kan lave billedkunstneriske udtryk, som vi selv ved, på måder, som man ikke kan i andre medier. Som er vedkommende og appellerende til en særlig måde at sanse kunst på. Ikke bare som billedkunstner, men også som dem, som betragter det, altså publikum. Dem, der bruger billedkunst også. Så lige nu er jeg fortrøstningsfuld. Jeg kan se, der er mere og mere interesse for det, og vi har også gode muligheder for at imødekomme det her behov for at uddanne billedkunstnere. Men det er bare i København. Der er ikke så mange andre gode faciliteter rundt omkring i Danmark. Det sker mere sådan på kunstnerdrevede sammenslutninger, foreninger, og måske ude i det kommunale har man nogle kulturhuse, hvor der er en lille trykpresse osv. Det er ikke så godt, som det kunne være. Ja. Men jeg synes jo, det løser sig alligevel. Ja. Fordi som for eksempel, vi har grafiske værksted i Næstved, som også er et stort værksted, hvor der også findes folk, som kan hjælpe en lidt. Altså man er ikke helt på bar bund, om man skal prøve noget nyt. Og på Fyns grafiske værksted, som er et jättefint værksted midt i Odense også. Og der ved jeg, at Odense Kunstakademi, dem har ligesom lagt ned grafikken. Det findes ikke. Men jeg mødte så en Benjamin, som så gerne ville lave grafik, så han har fået en mentor, som får en fra fynske grafikere til at undervise sig på Fynske Grafiske Værksted. Så det ligesom, selvom han går på akademien, så får han lov at få noget af sin uddannelse på Fyns Grafiske Værksted, fordi det ikke findes på akademien. Så det er jo ligesom en nødløsning, men hvis man vil, så findes der noget, ikke? Og der findes vi har mange steder også i København, men ikke... Jørgen Grafiske Værksted også. Og i Aarhus findes der også. Men jeg synes helt klart, det der mangler, det er jo det der sådan nogle nørder, der går og kan hjælpe en, når man bliver helt i tvivl om, hvordan man skal gøre. Det. Nej, men det er det jo ikke, fordi man ser sådan et fint værksted og sådan, men hvordan skal man nu gribe det an? Jo, men det er jo lige det, at for at kunne arbejde i et værksted, så må man jo på en eller anden måde have fået en form for uddannelse i det, i hvordan man skal arbejde med det, ellers går det jo ikke. Så derfor som det er vigtigt, at man har uddannelsesmuligheder på, altså både måske på forberedende skoler og andre skoler, men frem for alt også på Kunstakademiet. Men nu lyder det som om, at vi har det bedre i Sverige, fordi vi har jo grafikskolan i Sätra. Mejan har ju precis byggt upp sin grafiska verkstad igen efter att den också brann ner. Och Grafikens hus finns ju fortfarande. Nina, hon jobbar ju som fan för det där. Ja. Och jag tror de snart hittar en lokal också. Ja. Så det kommer säkert tillbaks, får vi hoppas. För hon jobbar i alla fall för det. Men jeg tror, at vi fleste kan være enige om, at der er for lidt billedkunst i folkeskolen. Altså hvis man havde bare lidt mere,
så vil der være en naturlig tilgang og interesse i billedkunst, i alle former for billedkunst, gennem hele livet i den brede befolkning. Så der, altså, som Maja var lidt inde på også, der er et politisk vakuum, som ikke rigtig er klar over, hvor vigtigt det her. Altså, selvom vi gør et kæmpestort stykke arbejde som foreninger og som privat formidlere og alt muligt, så skal der lidt mere til. Og det kunne være grundlæggende uddannelse og kendskab til billedkunst i folkeskolen. Det mangler vi, tror jeg. De har kun taget musikken. Mit galleri ligger på Handværkergatan, og midt imod der har jeg et gymnasium. Og varje fredag klokken 12, där har jag mellan 15 och 20 elever där borta ifrån. Och då pratar vi konst faktiskt. Och det är jävligt kul. De uppskattar det väldigt mycket. Så vi håller på att göra i ordning. De har i källaren nämligen en tryckpress. Så den håller vi på att göra i ordning igen. För jag vill att de ska igång och trycka grafik. Så det hoppas vi på. Bra. Så tänkte jag fråga om så här att jag kan väl tala för allas vägnar att jag tycker att det har varit väldigt roligt att göra det här utbytet mellan våra föreningar. Och så tänkte jag fråga alltså, hur vi skulle kunna, om det finns idéer om hur vi skulle kunna fortsätta vårt samarbete framöver. Och då är det också Anneli och kanske Hanne och Anneli framförallt. Men vi vil jo bare, måske ikke i morgen, men så kanskje senere så udvide det her, og kanskje fortsætte med at lave en kultur 3, hvor man også har viser norsk grafik, eller om man finsk grafik, og det kan jo ligesom være, og at man også hittar et ställe, kanskje kunsthaller någonstans, og at man ställer ut al grafikken, inte bare dem her 100 eller 288, men ligesom siger 500 stykker grafik fra Norge eller fra Skandinavien. Kastrupgård. Og det kunne være Kastrupgård, ja, eller Vejle, eller det kunne være i, hvad det også, Helsingborg findes der også den der, det er også et, de har jo også en del med grafik og har, så der findes jo, det er jo, så skal der søges midler og være nogle ildsjæle. Det er jo det. Men måske hvis man får med flere af de nordiske lande, så kan man også søge gennem Nordisk Råd for eksempel. Altså jeg tror I kan søge EU-penge også. Ja. Dem er der mange af. Ja, dem findes der godt om. Ja. Men det där med att gå ihop, det tror jag faktiskt ni ska ta och göra. Ni ska göra att ni har både Finland, Norge, för norska grafiker, de är ju på hugget hela tiden. Det är de man ser faktiskt mer än svenska grafiker och danska grafiker. Ta hela Norden, gå ihop, gör det till en vandring att ett år är det i Sverige, ett år är det i Finland, ett år är det i Norge. Så det vandrar runt så här. Och så får ni ett utbyte av varandra och då kan ni söka EU-bidrag också. Ja. Är det fler som vill säga någonting? Som har något? Annars kanske vi avslutar. Och så vill jag tacka Lars och Hanne och Helle för deltagandet och tacka för att ni kom allihopa och lyssnade. Tack så mycket. Ja, tack.